Hvem her stikker fingre op i anus på mig selv? Har du gjort det? Må jeg godt tage det med? Ja. Jeg drikker sjældent. Er det rigtigt? Så bliver du hurtigt fuld. Mm. Hej sammen og velkommen til den her video. Hej, velkommen til Sara. Jeg er ordentlig. Du er tit inde og kigge på mig, hva'? Typen spiller ting! Typen spiller ting! Ej, jeg gjorde det også! Ja, er det fint? Så har hun fandt på, at vi skulle spille Jeg har aldrig, men så laver vi lidt om i det. Vi gør sådan, at vi siger, at der fx kommer en, jeg har aldrig tisset en skov. Og skal, så skal Sara gætte, om jeg har tisset en skov. Så hvis hun gætter rigtigt, så skal jeg drikke. Og hvis du gætter forkert, så skal du selv drikke. Mm. Jeg har aldrig fået en blomst af en pige. Det tror jeg ikke, du har. Det har jeg faktisk. Har du? Ja, kan du huske hende, der fortalte om tidligere? Hun sendte mig, ja, hun sendte mig blomster og chokolade. Hold da kæft. Ja. Det er rigtig romantisk. Ja, rigtig romantic. Jeg har aldrig haft sex med en kollega. Det har du. Ja, det har jeg. Girl. Okay, vi spiller... Nu går vi i gang med hvem her i stedet for. Vi vil lige spille noget andet. Hvem her har fortrudt et knald? Det tror jeg, du har. Nej, jeg har aldrig fortrudt nogen, jeg har været sammen med. Jamen, det har jeg. Så jeg drikker. Skål! Jeg har ikke trusser på. Jeg har aldrig trusser på. Har du ikke? Har du heller ikke det? Nej. Jeg hader at have trusser på. Ja, de skal også sådan... Ja. I numsen, synes jeg. Det er meget let at uden trusser. Hvem her læser... Er det sådan en religion eller sådan noget? Nej. Ej, fuck, det tager du ikke med. Hvem her læser Kama Sutras religion? Fuck! Kama Sutra, det er sådan en hinduistisk tekst, der sådan omhandler seksualitet og adfærd og sådan noget. Nå, det har jeg sgu aldrig læst. Har du ikke læst det? Nej, det har du sagt med heller ikke. Nej. Det er sgu for kedeligt. Hvem her har tisset i en flaske? Det har du, ja. Den har vi allerede taget i dag. Altså ikke fordi du har gjort det i dag, men det kan være, du gør det senere. Åh oh, ja. Ikke godt? Har du en flaske? Lige om lidt. Hvem her er mest alkoholisk? Det vil sige, det er dig. Det tror jeg faktisk også. Jeg det. Drikker sjældent. Er det rigtigt? Så bliver du hurtigt fuld. Mm. Okay, hvem her tager for mange selfies? Det er dig. Men må jeg godt lige sige ting her? At folk tror, at typisk jeg tager sådan nogle selfies her. Det gør du ikke. Du er sådan ligeglad. Og det her. Okay, den er klart. Bro, det der, det er ingenting. Det er ingenting. Hvem her er i familie med en kendt? Det er du. Jo mindre kendt. Jo større tår, så siger jeg, at en stor tår. Jeg skal tage en lille tår. Hvem her har kisset med en af det samme køn? Det har jeg ikke. Det har jeg heller ikke. Det gør jeg aldrig. Heller ikke mig. Ho. Ser du ho som i ho, eller ho som i ho? Jeg ser. Ho. Ja, ho. Hvem her stikker fingre op i anus på mig selv? Har du gjort det? Må jeg godt tage det med? Hvem her er den største fan af Justin Bieber? Det er helt klart dig. Yeah. Is it too late not say sorry? Jeg tror, vi tager en skulder på den okay. Der. Hvem kigger sig selv for meget i spejlet? Hun skal være det dag sådan flere gange ved IKEA. Og hver gang der kommer i spejlet. Ej! Det var du altså. Yeah. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad du snakker om. Næste! Hvem her har ubeskyttet sex med Gud og hver mand? Ikke det er mig. Ikke nogen, der er. Nej. Nej, ordentligt. Nej, du simpelthen for meget. Ej, hvad er det? Skal vi lige... skal vi prøve at finde på nogen til? Okay. Jeg har aldrig undret mig over, hvad E er lige med MC i anden betyder. E er lige med MC i anden. Det ved jeg sagt med. Nu med masse. Jamen, så skal du drikke, fordi det har du åbenbart undret mig over lige nu. Jeg har aldrig undret mig over meget... Disney, du har. Det er langt under morgen. Det siger, jeg var på toilet. Håndklædet var lyserødt. Nej, det var pink. Og håndsæben var pink. Vatpind var pink. Og så var der så også lige Frozen på toiletbrættet. Jamen, det er jo ikke lyserødt. Det er fordi, at på mit toiletbræt, der står der... Der står der let it go, og så er der et billede af Olaf. Altså let it go, man sidder på toilet. Let it go. Ej, hvad har jeg tænkt over? Ej. Hvem har flest followers på Instagram? Det har du. Følger du med mig på Instagram? Jeg skulle da. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har nu. Skal jeg kigge? Ja. Du er tit inde og kigge på mig, hva'? Seriøst, det er ikke meningen, det der. Nå.
Okay, jeg har lige bustet hende i, at hun endte stalk mig på Instagram. Det er løgn. 3.260. Nej, du følger mig ikke. Ej. Du følger mig ikke. Okay, du endte stalk mig hele tiden, men du følger mig ikke. Fuck, jeg er klam. Jeg følger hende nu. Det klipper du også lige det der. Ved du hvad vi skal en dag? Hvad skal vi? Så skal vi besøge et hjemmesøgsted. Det kunne være mere. Ja, på sådan et hotel, ligesom Shane Dawson. Og så filmer vi det. Ja, ligesom Shane Dawson gør med det hans venner. Det kunne være. Og så ligger vi bare der og bliver kvalt i spøgelser. Og så får vi fedt at komme på YouTube. Ej, nej, vi skal ikke. Vi skal ikke dø. Nej, nå. Okay, Brittany. Du kan sgu også godt synge. Nej, det kan jeg ikke. Jo. Nej. Oops, I did it again. Hej Kristoffer, vi kommer nu. You acting kinda shady, ain't calling me baby. Better say my name. Vi kommer. Jeg kan se, at du gør det lidt fuld nu. Jeg har lige fundet ud af, at du har fucking løjet over for mig. Ej, seriøst, du er fucking ung. Kan jeg komme i fængsel for det her? Men jeg kan fortælle dig, at den bedste, du gør sammen. Jamen, jeg har været sammen med dig nu. Okay, nu siger jeg lige noget godt. Det der, nu gør det bare ikke noget, fordi det er det, jeg gør. Men hvis der er noget, man ikke skal gøre over for mig, så er det at lyve. Ja, jeg ved det godt. Men du har gjort det i god mening. Ja. Jeg vil sige ja til det. Okay, jeg skriver lige. Har lige fundet ud af, at min date er 19. Vi går nu. Vi går ind og mødes nu med Kristoffer og vennerne, som jeg lige skal ind og lige have en lille talk med nu om, at min date har lavet over for mig. Nå, tak fordi I så med. Vi tager lige en sidste shot. Hvor må du kan ikke op. Det ved ja, fordi vi har lige været i biografen, og så vinder hun biospil, selvom jeg var tæt på at vinde, og jeg sagde til hende, hvis du vinder, så skal vi ikke ses igen. Og hvad gør hun? Hun vinder. Og hun skred bare på biografen, jeg var sådan lidt, okay, jeg tror bare, jeg sidder her. Og det var mega pinligt, fordi jamen, sådan her, jeg tror, de tænkte, okay, hej. Bitch got mad. Ej, det, så bliver jeg sgu sur. Ej, jeg skulle tisse. Og så skrev jeg til hende, der kommer ikke til at ske noget, når du skal vinde. Jeg skrev bare lidt. Ja, og nu drikker vi alkohol, så må det ikke.